Velkommen til Petstus. I dag har jeg Speedy med. Og så vi skal dyste om det her slik. Og ja, så skal vi lige have spørgsmål. Tak. Hvor sidder den med spørgsmål? Jeg henter den lige. Det første spørgsmål er, hvor kan man købe LPS? LPS billigt på DBA. Det er mig, der skal sige svaret. Du kunne være den. Men jeg får også noget slik, hvis du vinder. Ja. Der vil jeg læse det næste spørgsmål. Okay. Er det alle lille petshopper eller LPS'er, man kan tage hovedet af, som er nye? Nej, det er det ikke. Svar korrekt. Okay, nu er det min tur. Kan man få gamle LPS i butikker? Nej, det kan man ikke, fordi de er ikke så populære længere. Selvom det var de pæneste. Ja. De nye er bare sådan. Vent, jeg henter lige en ny. Kom til den der nye pet shop. Prøv at se, hvor ondt den her ser ud. Det er et svævende hoved. Ja, men... Prøv at se, så er det de gamle meget nuttede. Nå, okay, videre. Nu vil jeg læse spørgsmål. Kan man få LPS'er med pels? Ja, det kan man altså godt. Fordi nede min vuggestue, så kan jeg se, at der er pels på nogle af vores af min kronfeltdag igen. Sådan der. Jamen, moin. Hvem slukker kameraet, din der spitter? Nej, men vi skal jo se, hvem der har vundet. Det går lige. Så vi skal have et vingummi og en pølse hver. Okay. Ja. Hej, se din næste video. Hej.